Hej alle sammen og velkommen til vores... I dag skal vi lave diarrésuppe med ekstra stegt vildefjords. Vi bliver nødt til at tage ham her selvfølgelig. Den har du allerede en iron pickaxe. Forget that I ever said that. No. Sammen. Og det er sådan, man dræber Iron Golem. Oh my god, oh my god, oh my god. Der er noget sygt rare, jeg lige fandt. Hvad er det? Oh my god. Den der stål. Kan du forklare mig, hvorfor jeg ikke har nok cobblestone? Nej, undskyld. Jo, nej, godt, du tog ikke noget. Nej, det var Gud, der tog noget. Vent hvad? Malte? Jeg tog et halvt liv! Survive the night. It's time to survive the night. Nej, hunde! Hunde er dernede! Jeg har hunde. Jeg kan godt lide mine hunde. De er meget søde. Jeg har en valp her, der hedder Bob. Og det her, det er Bob. Og det her, det er Bob. De er rigtig, rigtig søde. De fik en baby, og det er Bob. Det der, det er en dreng. Det der, det er en dreng. Og det der, det er en dreng. Ikke spørg mig, hvordan. Hunde. Hello, alle sammen. Nu laver jeg lige noget, som man faktisk ikke må i real life. Vent en stil! Vi har nyheder til dig. Hvis du vil købe en helt ny iPhone 12 400 Pro Mega Max, så gå til den her website, som helt sikkert ikke er en scam. Fri levering, 0 kroner. Du får det gratis fra Temu. Donkey! I'm infiltrating his scam operation. Oh wow! Jeg undrer mig, hvor han er gået hen. Jeg kan ikke finde ham. Olsen! Oh. Tag min donkey i stedet for. Nej! Din idiot! Mining montage! No, this is my donkey. No, this is my donkey. I found him first. How do you know that's the same donkey? Look, he Because likes me more. What the fuck? Hvis du råber flint og stål lige nu til dine forældre, så kommer de nok og siger, hvad laver du? Du ødelægger din mikrofon. Ødelægger din mikrofon? Hvordan kan det være, din gamle mand? Din idiot! Jeg kan næsten ikke gøre dig. Det var en lille deep dark. Hold din mund. Jeg giver ikke en dam. Jeg har bygget et fængsel for hundene. Hvad er det her? Fængslet. Hvordan føles det at være fængsel? Haha, ha. I er meget søde, men... Jeg bruger et halvt hjerte. Okay, han skal gå i gang, men prøv lige at vente, fordi... Der er en hemmelig ting, jeg har holdt hemmelighed fra ham hele den her video. Og ved du, hvad det er? Nej. Jeg er Liam the M's